Hej alle sammen og velkommen tilbage til anden episode af Napoli kan vi lide. I første episode fik vi købt, som I kan se, 9 Napoli-spillere til truppen. Og jeg blev, som sagt før, smidt ud af Bronze Cup-finalen, så derfor har jeg sat mine sølvspillere ind og er klar til at spille sølvturneringen. Hvis I ikke kan huske reglerne, så er de således, at for hver kamp jeg vinder, må jeg opgradere en spiller. For hver gang jeg holder et clean sheet, må jeg opgradere en spiller. Hvis jeg får man of the match, må jeg opgradere en spiller. Hvis der er en af mine spillere, der skulle få et hat-trick, som Chiquilatze har fået et par gange, så må jeg opgradere en spiller. Og til sidst, hvis min modstander er rage quitter, så må jeg også opgradere en spiller. Og i vores første hold kommer vi op mod 72 rated hold. Sølvhold med brasilianere. Jeg tror det er Michael Light deroppe foran. Jeg ved det ikke helt. Vi håber i hvert fald på, at vi kan få et godt resultat og score nogle gode mål. Og så Zapata kommer igennem bagud, og der er kasse 1-0. Golazo. Vi er på vej mod en sejr. Chiquilatze. Nej, det var det ikke. Var det min defensive midtbanespiller Radosevic, som scorer målet til 1-0. Og en enkelt og to. Damn, come on EA. Help me with the shooting. Der er ikke offside. En enkelt ball, en mere. Zapata. Zapata. Come on. Opfølger. Indtil Radosevic. Ja, med sit andet mål. Sådan. 2-0. Og Radosevic, min defensive midtbanespiller, på vej mod et hat-trick. Får bolden her. Kommer bag os. Nej, jo, der er mål. Yes. Det er heldigt, men det er et mål. Et mål er et mål. Jeg tror det var min venstrekant, som jeg ikke rigtig lige kunne udtale, hvad hedder. Bidawi. Ej, gutter, der ryger vores clean sheet. Nej, et okay mål. Stopper op og ruller lidt sig selv. Og lægger den i lang hjørne. Pis. Der finder vi ham. Radosevic. Ja. Nej. 4-1. Men ikke Radosevic. Radosevic. Der scorer. I stedet lidt Sovski. Men altså for fanden. Der var straffe der. Jeg smadrer bare rundt i bunden. Nu er han lige ved at skyde over. Ja, vi får Radosevic bliver med 9,2 mod hans 7,8. Og det betyder altså 2 opgraderingspoint. Okay gutter, efter sidste kamp får vi lov til at opgradere 2 spillere. Jeg vælger at opgradere min reservemålmand Colombo, som desværre er en Napoli-spiller. Men ham opgraderer jeg til en anden Napoli-spiller. Og det bliver Andújar. Bum. Og ham sætter vi selvfølgelig ind i målet og har Rosati på bænken for nu af. Derudover skifter jeg min CB herude. Reserve-CB eller hvad man skal sige. Og jeg får Koulibaly en monster, og ham skal vi selvfølgelig også bare have ind fra start. Og ja, venner, her i anden kamp, der kommer vi mod et 71 rated norsk hold med en form King op på toppen. Elionusi på venstrekant og sikkert en masse andre gode spillere fra Norge. Jeg kender ikke så mange nordmænd, men må ikke han godt kan finde ud af at spille FIFA. Det ligner i hvert fald et godt hold. Shit. Den har jeg bagerst. Den har jeg. Ej. Han laver tunnelen. Jeg fulgte ham hele vejen ellers. Pis. 0-1 gutter. Lad os se om vi kan komme tilbage. Ja,
Det er godt. Nej. Zapata. Ja! 1-1. God kasse, near post. Eller sådan, skød bare i midten. Skød bare. Zapata med sit første mål. Her er vi altså ude for længe spilletid. Vældig fint. Og der er kassen. Og der er offside. Der er offside. Ej. Hvor det er ærgerligt. Mine angriber, de er altså lidt passive, de der løb i dybden. Pis. Koulibaly, kom Koulibaly. Den har du. Oh my god. EA, what the fuck. Hvorfor tager han ikke bolden, Koulibaly? Nå. Hvad fanden? Du står lige foran bolden, mand. Din kejle, Mathias. Kom så, Kubala. Du har scoret nogle vigtige mål før i serien. Og han gør det igen her. Hvor er det et super velspillet mål. Hold nu op en kasse, mand. 2-2 gutter. Kom så, get in. Manuel Coppola. Nu bliver det spændende, gutter. Jeg starter Coppola. Den lægger lidt. Den lægger meget. Han skyder. Ej, så står jeg til den forkerte side, mand. Jeg vidste, at vi skyde i midten og lige til siden. Så kommer jeg så til at skyde mega dumt. Så. Og det kan sige, at vi skifter ham her CB'en ud med en CDM fra Napoli. Og det bliver Diego Lopez. Og så sætter vi ham ind i stedet for Radosevic. Som er så godt og super godt. Ja gutter, i vores tredje kamp i denne episode kommer vi op mod 72 rated hold fra den belgiske liga med en formspiller. Jeg kender absolut ingen af spillerne, men jeg ved at venstre bakken og venstre kanten er rigtig hurtige. Så det kunne godt være en kamp, hvor vi får nogle problemer. Men jeg skal gøre mit bedste. Han er jo alligevel den med flest kort. Han har 3. Og her en through ball. Ej, og han troller mig der. Og scorer. Pis. Ej. Ej. Hvad fuck, mand, sker der? Come on, Mitrovic, din fede kont. Ej, hvor er det stramt, mand. Jeg havde dig, hvorfor skifter den? What the fuck skal jeg gøre, mand? Helt ærligt. Måske det her. Jeg er fandme super. Kom nu så bare tage. Step over. Mål. Ja. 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 Ingen opgraderinger efter den her kamp. Så det vil sige, at det var afslutningen på episoden. Jeg håber, at I vil give et like, hvis I synes, det var en god video. Og så vil der helt sikkert komme en ny episode snart, hvor vi forhåbentlig kan få nogle guldspillere.